Hej alle sammen, og velkommen til den her video, hvor jeg skal spille noget Counter-Strike Source med min fætter Silas. Ohøj. Ja, som I nok ikke kender. Ja, så skal ja, og så skal vi bare sådan spille lidt, og vi kommer ind på en lidt random server, hvor der så er nogle bots og sådan noget. Vi har ikke selv lavet den. Og Silas, du kan også fortælle lidt om, hvad det er, eller Silas kommer også med på kanalen i hvert fald, og han bliver også sådan, han kommer også til at optage nogle videoer og sådan noget. Fuck, helvede. Desværre. Så kigger jeg. Jeg kommer nok til at optage noget Black Ops 1. Ja, noget Black Ops 1. Jeg tror, hvis det skulle interessere nogen af jer. Undskyld, jeg er ikke aldrig. Bagfra. Bagfra. Nej. Hvordan kunne han få mig der? Jeg har slet ingen penge, mand. Nå, og jeg har stadig 2.600, jeg lige købt. Ja, nu har jeg du sagde, du slet ikke havde nogen penge, og du har lige købt den der. Nå, let's do this. Ja, lyst. Hvor fanden er jeg på vej hen? Okay. Følg efter dig. Okay. Oh shit! Køb de run! Nej, jeg er død. Fuck. Run! Jeg må finde nogle højtjusses. Ja, jeg kan ikke finde at sige det der. Jeg tror godt, det vil være, jeg mener. Hvis I spiller Counter-Strike Source. Ja. Og altså, vi regner ikke med, at vi kommer til at sådan få mega mange views og sådan likes og sådan noget, men nu prøver vi sgu bare det her, bare sådan, hvor vi lige prøver. Og som I nok kan se, så har jeg også allerede uploadet en video med noget Modern Warfare 2, og det bliver sådan, der kommer til at være flere videoer med Modern Warfare 2. Jeg skal nok optage noget Black Ops 1, så. Ja, han skal nok optage noget. Du skal nok se mere til mig, folkens. Jeg er fandme glemt at putte musik på. Hvad kan jeg gøre? Jamen, så sæt det bare på fra nu af, eller sådan noget andet. Fuck. Klam sniper, mand. Sygt i hovedet. Sniper, de er fandme de værste. Jeg har ingen anelse om, hvad de der hostesser så. Altså, ved du, de hedder et eller andet med hostes? Godt. Ja, de hedder et eller andet i den retning, hostes, ja. Hvad, men altså, skal du ikke have flere gidsler? Der må der være flere gidsler, ikke? Nå, jo, men det tror jeg bare, jeg gider at tage 4 gidsler. Nå, men altså, skal du ikke? Fuck. Nej, faktisk så skal jeg bare redde 1. Nå, okay, det viser jeg ikke engang. Jeg behøver sikkert redde så mange. Jeg tror bare, vi køber en dessert og ser, hvordan det går. Og jeg ved ikke hvorfor, men jeg synes, der er noget helt specielt ved bots. Noget, som de bare kan, som vi ikke kan. Det er ikke sådan. Ja. Hacker! Hvad? What the Nå, det var helt fordi, jeg kunne se mit hoved. What the fuck is that? Der er fuge. Nå, nu køber jeg sgu en AVP. Man. Play. Sådan. First blood. Woohoo! Nej! Headshot. Hvad er det for noget? Vi kan ikke tage hinandens våben. Nej, jeg døde igen. Altså, hvordan kan det være, at de er så gode? Jeg forstår det ikke. Ja, det er også mange. Vi er kun 2 spillere. Jamen, altså, prøv lige at overveje. Altså, der er noget med de der bots. De kan et eller andet, som vi ikke kan. Et eller andet. Der er et eller andet. Ja. Jeg fik ham jo. Bare fordi Oh my god, jeg skød ham mange gange. Hallo, det er som om de kan se, hvor vi er henne. Ja, der var en, ikke? Jeg stod lige ved en væg, ikke? Og så rettede han sig selvfølgelig lige mod mig. Ramte jeg mig lige.
Og som alt, eller som måske, altså jeg har lige fået et kamera her i julegave, og der kommer måske sådan nogle vlogs og sådan noget, det skal jeg lige hurtigt finde ud af. Og der kommer sikkert også highlights. Ja. Og gameplays. Jeg er jo allerede i gang med gameplay. Flere gange. Og jeg tror, jeg har tænkt mig at lave det der gameplay med Modern Warfare. Der har jeg tænkt mig at lave på 20 episoder. Okay. Okay. Ja. Jeg køber. Ej, hvad nu? Jeg købte shotgun. Skynd dig, Karl, ellers så kommer jeg købte 5-7. Jeg kan slet ikke navne på nogen våben, altså. Det er sådan noget, det jeg ikke er. Hvor mange gange jeg lige skudt ham? De der lortebots, mand. Nu dør du! Jeg skød ham mange gange. Jeg dør nu. Det er fint. Ja. Måns, vi skal høre det stemmer i baggrunden på min side. Jeg tror sgu bare, vi spiller en til runde, og så... Så det lidt. Ja, så tror jeg sgu, vi er ved at være færdige. Ja, videoerne bliver nok ikke voldsomt lange. Nej, ikke sådan. Begge sider. Som jeg har sagt, så bruger jeg jo Bandicam, som ikke sådan er det bedste, men det kan da sådan filme ordentligt, kan man sige. Men ja, men det kan godt være, at jeg får et andet filmprogram. Det skal jeg lige finde ud af. Ja, jeg har været Jesus. Har vi vand? Nej, vi gjorde vi? Jo. Var. Nej, vi gjorde rødt. Det er for noget. Ja, se, altså vi mangler stadig de der destillerier. Der er stadig 4 tilbage, det skal nok gå godt det her. Ja, det går super. Okay, vand. Der står en lige under mere. Nej. Det værste er, at Karl kan jo ikke ghost for mig, hvis I kender den metode, eller sige, hvor de andre spiller er. Hvordan fanden er det nu godt, det kan? Nej. På den her server. Den er nogle server, som kan på, synes jeg meget. Det er da dårligt, når man har skrevet den. Altså, man kan fandme høre din mus meget, Silas. Ja, det er jeg for undskyld. De står bare fucking... De står bare der camper, mand. Nå, så bliver det sgu sidste runde her, og så skal det sgu lige være epic, okay? Så skal vi lige købe de Eagle og sådan noget. Play. Ja, det gider jo bare bruge Play. What? Og er det det? Jeg tror ikke, det kommer til at blive specielt pro-agtigt det her. Selvom jeg købte nogle gode våben. Skyd ham! Jeg fik ham. Jeg er død. Nej, vel? Jeg er død. Kom nu! Nej. Jeg ramte ham jo! Ja, sådan har jeg det også lidt. Okay. Okay, det blev ikke særlig overpowered det der. Men så tror jeg sgu, vi vil sige tak for i dag. Ja. Ja. Farvel. Jeg er klar. Nå, vi ses i hvert fald. Bye bye.